velkommen til den her video. I dag skal vi se min squishy-samling, og lad os bare gå i gang. Jeg har den her i ja, det er en pandabon, og jeg har selv lavet pakken. Så er det hjemløse squishies, og så har jeg den her. Det er I love, så kan jeg sige I love you, måske, men jeg kan ikke skrive i. Min hjemmelad, der dufter. Så har jeg min watermelon. Det kan man bare se, der står hernede. Jeg har bare ikke skrevet spil. Så har jeg den her ice cream, eller hvad det hedder. Så har jeg den her is. Den er også en pakke. Den er ret. Det var min anden pakke. Så har jeg den her. Det var min første, jeg lavede i pakken, som er ret irriterende. Så har jeg den her. Det er Italis, og så har jeg endnu en is. Den her lille en. Den er ret denne, som min mor har lavet. Og så har jeg den her. Luna skulle sige, fordi jeg selv hedder Luna. Så har den her anden skulle sige, og den vil jeg, det er som sagt ikke min, den vil jeg give til min bedste veninde Anna. Og så er der også en banan. Her, det der, det røde pære, burde forestille chokolade. Lige meget. Og den her er lavet ud af nogle juice, som der gør sådan, den har dufter. Det er ret mærkeligt, at jeg kan lave en hjemmelad, der dufter. Og det var så alt for den her video. Hej hej, og vi ses i min næste video.